Nå, så er vi tilbage. Ja, hej. Vi har tænkt os, vi er Der er lige sket et eller andet sygt i hovedet her, så der er lige... Men hvis vi finder ud, hvem der er, fanden er her. Se, man kan ikke engang grief, Niels. Ikke engang. Ja, det er bare lige her på spawn, man ikke kan. What the fuck? Hvad er lige sket her? To sekunder, vi er tilbage lige om lidt. Men pokker har smadret efter os. Så, så er vi i gang med... den driller mig lidt, den her server. Bare rolig, den skal nok komme på YouTube, den her alligevel. Ja. Måne der, og sol der. Måne der, og sol der. Der er også slet ikke noget på den der server. Altså, det er underligt med ham, der har lavet den. Der er slet ikke nogen. Ham, der har lavet den her server, han er fucking... Prøv at gå ind på en anden server lige nu, så man kan altid grieve. Server. Vi beklager, men den der server, den var seriøst underlig. Denne her har jeg været godt ind på, og jeg har gjort et godt indtryk, så... Se! På der skulle der være en pige. Det er Alberte. Nå. Hvem er Alberte? Død! Linus, der er noget, jeg fortalte dig. Har du husket? Husk, at du kan svare på beskeder. Hun vil ikke have, at du knipper hende. Hun vil sgu da ikke have, at du knipper hende. Og hvad? Her er der et kort over byen, umiddelbart. Du er ved den røde ud. Der er Linus. Lige på den der grønne prik der. Om lidt til sekund, jeg kan stoppe med at knippe. Ja. Nå. Tak. Mikkel. Hader jeg Mikkel for helvede. Hader hvor Mikkel? Ej, det var ikke Mikkel. Det ligner ham bare. Ej, gider Thomas var på den her server. Jeg vil nødvære yeah! Oh, var det lige en fælde eller sådan noget? Nej. Hvor er jeg bare? Æder du lidt for næsen på mig? Fuck ham! Nå, Linus, vi skal finde en kiste. Han må sgu da have noget ham eller det. Sådan, Skal jeg være Assassin Creed lige nu? Ikke. Nå. Linus, vi går i gang med... Nå, men ja, vi skal lige finde et sted, vi kan griefe. Vi drejer sagen og går i gang med at griefe. Når vi lige har fundet et sted. Så ja. Jeg tror lige to sekunder. I morgen skal du kameraet er lidt mørkt, men det er sgu ikke min skyld. Det er bare sådan lidt. Jeg tror lige, jeg prøver at gå ud af serveren og ind igen. Hvorfor tager du ikke en uden ultra, men... Ultra hosting, den er meget god. Den elsker jeg. Pis. Jeg bliver faktisk nødt til at gå begå selvmord. Hvorfor? Du er altså ikke kreativ. Jeg er ikke kreativ. Jeg bliver nødt til at gå selvmord. Åh, din liv. Nå, den. Jeg vil gå selvmord nu. Hvorfor det? Det bliver jeg bare lige nødt til. Sådan. Genopstå, tak. Fuck. Hvem er det? Du er... Hej, ven. Dig der. Hey. Duty. Skriv bare til ham. Du kan bare skrive til ham. Kiste, Linus! Ja, Linus. Den kan vi så ikke tage. Hvorfor ikke? Ej, ingen. Nå, vi finder en anden. Græsker. Det er surt, jeg er blevet slået ud af chatten. T. Jeg kan ikke skrive. Hvorfor er du blevet slået ud af chatten? Det er fordi, at... det ved jeg faktisk ikke. Kom nu bare en lille smule. Giv mig... Pumpkin. Bebe, hvis du giver mig græskar, så... Tak, mit græskar. Ja, du gider, at vi kunne skrive tak til ham. Jeg er ked af det, mand. Nå. Undskyld, men vi vil rigtig gerne sige tak til dig. Filmer vi stadig? Åh, oh, ja. Er det værdigt? Jeg glæder mig. Ui, du har en duk. Han var sød, ham der. Jeg skal den pokker komme af Berthe hele tiden heroppe igen? Fuck, hun følger efter dig. Det er sådan, min kvinde. Ej. Og jeg har også ikke rejst i hånden. Yay! Ej, det er jo nu. Nu kan du have det sjovt. Hans kind tænker sikkert lille barn, mand. Kom nu, tag også jeres græsker på hovedet. Oh, get. Jeg tager lige mit græsker i hovedet. Fuck, det er det. Det fucker mig lidt. Ja. Det driller mig og noget. Det er Mikkel! Mikkel! Fuck. Fuck, det er bare... Ej, jeg blev
Hvad fanden? Ja, prøv at. Undskyld. Det var ikke med vilje, det der. Det var... What happened? Oh, I'm sorry, det var bare lige noget. Det er bare lige noget, jeg glemte at ordne for lidt tid siden. Ja, undskyld. I'm sorry. Det er godt, der har været et problem, men det... Jeg var lige bange for, at jeg blev... Men har du fået det der? Sten! Sten! Hvor? Træ! Du fik ikke hans træ! Træ! Ej, I grådige herre, ja. Kom nu lidt, bare lidt, bare lidt. Hvorfor? Doktor for ham. Han er så sød, Stjern. Man skulle også kunne... Giv os du. Og ikke... Giv os noget. Ja! Yeah. Nej, bare lidt. Så giv os du. Ja. Ja. Så tag jer endelig. Åh! Nef, han lukker dig. Og... Vi kan sagtens overleve her. Det er jo bare smadret. Ja, det er svært at spoiler, desværre. I'm sorry. Tak. Ja, hvor har du fået meget. Du kan jo bygge det hele. Han vil måske have, du hjælper ham. Kan han vil have, du hjælper ham? Hvad skal jeg hjælpe dig med? Ikke meget. Jeg hader ham der. Vil du have det igen, så her? Nej, du skal sgu da ikke. Han får bare lidt. Ja, så går jeg hen. Han gad bare ikke. Jeg går lige hen til portaler. Ja, Linus, vi skal jo grieve. Det er alle folk venter på. Nå. Jamen, jeg leder lige efter et sted, vi kan grieve. Ja. Hvad er man ikke grieve? Ej, ikke inde i portaler for fanden. Åh, Gud. Oh, God. Kan jeg hoppe derhen? Kan jeg? Nej, Linus. Du skal ikke give det forsøg! Jo, jeg skal. Fuck, det var farligt, hvis du ikke gjorde. Nå. Var det farligt, hvis jeg ikke gav et forsøg? Det er en time is up. Det var jo ikke grief. Tak fordi der er noget vand der. Linus, godt. Ui, plask. Nå, Linus, prøv at komme ind i butikkerne. Man kan jo altid stjæle en butik, og hvordan skulle de ellers bruge til det der butik? Kan jeg købe ting, din klog? Ja. I tager sjæl? Ja, jeg tror, vi gør det. Nå, gå ind i en. Gå ind i Diamond-butikken. God idé, Linus. Glowstone, ej. Tror du virkelig, Glowstone er en god idé? Nej, det er ej. Ian vil gerne lige ind og kigge. Ian, der er jo ikke noget nu. Ej, så kan jeg godt sige, der er ikke noget. Cool. Der er noget. Er der slet ikke nogen svært? Hvorfor? Han er en dansker deroppe, kan du? Hvorfor kan jeg ikke købe mit stone til jer? Så er der et træsvær. Ja. Hvorhen? Men så går de tilbage. Ej, det er sikkert et guld svær, men det tror jeg faktisk. Ja. Åh, god idé. Det her vil jeg ikke. Kan du have et sted at grieve? Hvorfor er der ikke nogen sted at grieve? Derinde har jeg lige været. Der var ikke. Ej, gå nu væk, mand. Den her dør er også spidser. Det er ingen af noget butikken. Hvor er det ham der, der er den søde? Ja, det er ham, der er den søde. Kom herhen, lille ven. Vil du have noget træ? Vent, jeg tror faktisk, jeg kan blive venner ved dem, hvis jeg giver dem bare lidt træ. Jo, det er ikke. Jeg gav Thomas et diamantsvær, så havde jeg sgu da mange gode ting. Nå. Det er ham, vi har drillet os lidt. Det er bare min ven, Thomas. Og det er okay, hvis han drillet os lidt. For jeg kender ham. Han plejer altid at drømme på en Minecraft. Og han har heldigvis ikke griefet, så han har bare ikke været meget sød. Men... Jeg tror, jeg ved, hvordan man kommer ud til de steder, hvor man kan griefe. Så der går jeg lige ud. Yes. Det kan godt være, at vi klipper lidt i videoen forskellige steder, men ja, sådan er livet bare. Ja, man skal jo bruge lidt tid på det her, ikke? Det er ikke bare lige sådan noget, man
Og husk, vær helst venlig at se hele videoen.